Hej og velkommen til den her video. Den her video vil være en november-december favoritter i forhold til striler. Og I får en video, hvor jeg afprøver strilerne på hende, så I kan se, hvordan jeg gør. De her striler er helt klart min favorit i november og december. Det her det er bare sådan en helt almindelig hårrense, og det er pandelok, mane og halebørste. Og det her det får jeg jorden af hendes hår af, nu når foldene er blevet så mudret. Og det her, det er til hendes hoved. Det er sådan en meget, meget god børste. Og så er der en, jeg kan ikke engang huske, hvad det hedder. Magic brush noget. Den bruger jeg til hendes hår og ben. Og den her, den bruger jeg bare til kroppen. Er den her børste, som jeg bruger til hele hendes krop. Den næste jeg bruger er den her hårbørste. Og det næste, det er bare en gammel hårrand. Can you hear me in the club with the lights off in the back of the cab? Yeah, yeah. What are you waiting for? Og det næste, jeg skal bruge, er den her mane, hale og pandelokbørste. Og jeg tror, den er for noget John Whittaker. Den sidste favorit er den her Tusind tak, fordi I kiggede med. Husk at like og subscribe, hvis I kunne lide videoen. Hej hej!